Vi har observeret et dampbarn. Dampbarnet har fået øje på os. Dampbarnet er et meget farligt væsen. Væsenet kommer tættere på os. Jeg er nu fulgt efter dampbarnet ud i den vilde natur. Dampbarnet kom efter mig. Det angriber mig. Mit hoved, mand. Dampbarnet angriber mig. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Okay, jeg fik lukket dampbarnet ind i et underligt rum. Lad os se, om jeg kan få et ordentligt skud af ham. Han har fået øje på mig. Okay, jeg tror dampbarnet er faldet lidt til ro igen. Men han har tændt. Han har fået et våben. Han har fået 2 våben. Han angriber. Der er ikke noget at gøre mod sådan en dampbarn. Grønlænder kommer tættere på dampbarnet. En grønlænder nærmer sig dampbarnet. Hvad gør dampbarnet ved grønlænder? Grønlænder rører ved dampbarnet. Nej! Du ramte mig! Grønlænderen gjorde dampbarnet aggressivt. Det skal vi huske. Men alle sammen, vi slutter her. Men bare husk, pas på dampbørn. De er fucking livsfarlige.